fanden. Ej, seriøst. Hvor er det for ting? Har du problem, mand? Har du problem? Han er ikke. Han må være transkønnet, mand. Mangler du bilforhandler? Jamen jeg skal have kemobehandling, så det må jeg ikke sige. Må jeg ikke sige, det må jeg ikke sige. Nå. Det er 39, hvad er der? Men egentlig er det sejre, mand. 39, mand. Kemodel, hvad er det for noget? Er det... Du har problemer med, at jeg har deller at tage hængende, eller hvad? Jeg synes, det er ikke noget som helst med det at gøre. Jeg vil sige det. Jeg håber, det er faktisk en af de mest reale spillere, bare lige på hovedet. Og lige så snart, så pullet op, så er der faktisk værd. Jeg er blevet frosset, jeg kan ikke komme ud af den her, hvis du er... Så... Okay. Så er jeg... Vi kan lige tage en slåskamp, så. Det er